vi rykker. Nå, vil du gøre os æren med at lave den første intro? Behøver man sige andet end TVT og DoodleSide? Okay, velkommen folkens til de næste 2 timer, vil blive brugt på en finale TVT i Kings Cup 40. Game 1, som måske bliver draw. Ja, så personligt vil sige... Ja, altså Dream Bunny fik en grim side, det er lidt sørgeligt for ham, men det er mere sørgeligt for seerne, der skal pines med den her lange, langsomlige matchup, hvor vi systematisk ser tankfremrykning, men de langsomt kvaler hinanden som en anaconda, der går efter sit bytte. Det er godt vel det samme som at slippe hamster løs ind i en dyrehandel, men altså, det vil sige ikke ret farligt. Hvis man har en kat. Ja, generelt, altså det jeg prøver at komme frem til, det Terrence er ligesom hamster, de er ikke farlige. Men de kan stadig kvæle dig langsomt. En hamster kan ikke kvæle dig. Nej, men det er hvis du giver den god tid. Ja, okay. Altså fordi du vil kvæle sig, hvor åndssvagt nuttelsen er. Jo. Ej, sådan en hamster med rabies, de er altså ikke nuttet. Jo, det er dem jeg godt kan lide. Jesus. Det er nogle søde små dyr. Du er en kinky mandsperson. Når det ikke sådan, jeg kan lide dem. Jeg kan bare godt lide dem som kæledyr. Åh, ja. Ja, okay. Nu smider jeg lige en meget, meget... Ja. Jeg har altid undret mig over noget, egentlig. Ikke fordi jeg selv har den slags tendenser, men hvordan kan nogen mænd finde på, for sådan en ørkenrotte, den er på størrelse med en mands lem, hvordan kan nogen finde på at misbruge sådan en dyr? Det er jo nærmest som at... Nej, jeg dropper det her, det er sådan for creepy. Nå, tilbage til gamet. Vi ser en... Sandsynligvis gaslet expand fra Erik, da han ingen gas har taget endnu. Men hvis vi får Dream Bunny, han ser, at vi tager gas før barracks. Interessant. Og lige inden nogen brokker sig til deres mødre over, at I har lært de psykopatiske, dårlige jokes herfra, lige gør opmærksom på, at det er meget ansvar, I ser streamen, da den er 18+. Ja, selvfølgelig. Altså, det man skal man acceptere, at der er major language på, så... Mature hedder det. Stop nu det. Det er en af de der få engelske ord, som jeg aldrig har fået udtalen ordentligt af. Det er ellers ret let. Nå, pointen er, at vi ser her en TVT. Og der er et tech lab på den ene side, og der er et command center på den anden side. Det er alt, hvad man skal bruge. Lige nu. Ja. Yeah. Jeg glæder mig personligt bare til at se nogle Medivac drops. Ja, lad os håbe, de ikke begge to går med. Ja. Hvem tror du vinder GSL? Hvem jeg tror, der vinder GSL? Ja. Du har så ikke fulgt med GSL? Jeg har lige set, jeg er inde på LiquidBets hver dag for at stemme på, hvem jeg tror, der vinder. Aha. Personligt tror jeg MC eller DRG tager den. Jeg tror ikke MC, han er god nok endnu. Ja, måske, altså han har... Jeg vil gætte på MMA eller DRG. MMA er stadig med? Ja. Han skal spille mod live. Det er rigtigt. Så det kunne godt være. Der kan man selvfølgelig godt gætte, hvem jeg stemmer på, hvis jeg, når jeg ikke kan huske, at MMA han er med. Alive. Det kan ikke give mening. Nej, jeg tror bare, jeg stemmer på MMA. Han har sådan en sjov rød tomahawk på det billede. Han er Emba. Han er Taren. Okay, der, vi ser Banshees fra Dream Bunny. Der repair på en Helion. Og ellers bare konstant Helion-produktion. Ellers så... Erik han har fået sit command center op og ved at starte sin factory. Og reactor. Og en bunker, fordi han føler sig måske en smule unsafe. Og ellers så engineering bane på vej. Jeg har besluttet mig for at følge de her Helions på deres færd over mappet og ind i helvede. Kender du hotkeys, så man følger en unit? Alt eller Ctrl F. Det sætter bare team colors på. Ja, alt F, det sætter team colors på, du skal holde Ctrl F noget. Aha. Let's eller see. Bare holde musen på deres portræt. Altså, holde klik ind. Lad vi følger simpelthen de her Helions. Imellem kan vi se, der kommer en starport og 2 missile fra Erik. Hvorfor kan de ikke dræbe det for? Jeg har ingen idé. Den ged der skal dø. Ah, så. Ikke alt det ged havde. Der sker ikke så meget, men den her Banshee her, den kommer heller ikke til at gøre det store forskel. Der, hvis Tylle siger, Erik han er forberedt.
Han er spændt op til det hele. Og med forberedt, mener du, at han snart dropper sine murals? Nej, mere at han er sådan, han er pænt. Han har en viking på vej, så han er safe. Videre til næste punkt. Hvad er follow-up? Blue Flame, så han går med, højst sandsynligt. Ja. Yeah. Han er i gang med at få engineering bag The Turret, højst sandsynligt, så han kan gå direkte ind i Mac. Og hvad har vi for den anden? Også en viking. Der er simpelthen også en Banshee der. Hvad? Jeg bliver skide forvirret nu. Nu forvirrer du mig. Det er kun Dream Bunny, der har Banshees. Det var fordi jeg fulgte de der helgen, så kiggede jeg bare på minimap og så en gul prik på vej mod den blå base. Og det var så bare den der åndssvage CV. Den der store beefy viking lander bare og tager den ud. Hvorhen? Det er et godt sted. Op i mainen. Tager den ud at spise? Ja, altså, har du kommet det her sted, der hedder spawning pool? Ja. Og jeg har også hørt om to idle CV's, der står og glor på en gas. Tænker, strækker i dag. Vi har noget. Vi vil have en lønforhøjelse, fordi det er, ja. det har de fortjent. Altså, de arbejder jo hårdt 24-7, og der er fare for eksplosive gasser hos Banelings. Så far, så Erik han er blokket af Dream Bunny's expansion. Og den er blevet taget ned. Ja, det samme har Erik gjort. Prøv. Omvendt, Dream Bunny. Det er TVT. Okay. Det ender galt. Nå, ellers de går begge to klar til at tage deres expansions. Man kan sige, selvom at Erik han startede ud med sådan en gasset expansion, så er han faktisk ikke så langt foran. Den ene af to supply foran. Ja, altså det. Og 500 minerals. Godt og vel. Okay. Så Dream Bunny han forvandler de minerals ind til barracks eller factories. Og Erik han laver et command center, som den pro han er. Det er altså, epic. Bare det man hedder Erik, altså det er sådan en rigtig navn. Erik og Bent, det er nogle navne, der bare er geniale. Supply block er også genialt. Ja, Erik han har en ret stor supply block. Ja, der vil snart være supply block, de... Nu har han ikke supply block. Og han har også lige der to supply depots, så det burde være klaret op nu. Generelt så vil jeg bare sige, at man skal bare drop supply. Altså, mules. Skal bare drop de mules. Ja. Det er ikke så klogt at køre ind her med de siege tanks. Ja. Men han er glad. Epic A-move, måske kan jeg dræbe Mule. Han liner dem op. Måske kan jeg dræbe Mule. Og han dræber 5 SCVs for... Hvor mange helions? Det er 250 minerals til 800. Det er en god supply depot placering, han har her bag sin gas. Det viser, at han har spillet på mappet før. Ja, det er sådan nogle små ting her, der adskiller de bedre gode fra de mindre gode. Jamen, de er gode for de rigtig gode. Så kan man også sige det, men det er sådan set godt vel det samme. De mindre gode, de forstår ikke engang det overordnede. So what? Det var ikke en anledning til at lægge op til sangen. Og vi ser, at Erik han move ud på mappet med 3 siege tanks og en smule bio og et par medevacs. Og han har siege tank. Han har siege mode og... Combat shields er lige blevet færdig og ellers ingen upgrades. Dog er han stimpack og pludselig... Jeg er skide forvirret af de her farver. Jeg kan simpelthen lige finde rundt i der ved. Erik han er gul. Ja, det kan jeg godt se nu. Han får nogle gode med Hellions skud. Han skal bare... Han behøver ikke engang trække til det. Han skal bare lande sin... Jamen altså, han skal bare... Han skal bare takke for at thanks det, altså. Bare move med de Hellions her, roast resten. Der er meget Rodders. Der er ikke så meget, der er Rodders, ja. Det her... Den der kommer der, det er faktisk... muligt nå at gå ned. Ikke hvis han løfter. Ah, det er rigtigt, mand. Og to marines. Tre. Der er tre nu. Ja. Han skulle bare have den der banshee ud, så han kunne gå ind og bare roast alle marinesene, og så bare... Den ene er foran med par 20 supply. Og han scouter efter en tredje base dernede i hjørnet med sin fjerns. Men hvad der er godt for Dream Bunny lige nu, det er, at han stadig har sin viking, som giver ham fuld air control. Ja, men han udnytter bare ikke den air control, han har den skide. Nej, for han skal have nogle flere tanks ud. Ja. Han ser for mange hellions. Men også, altså generelt, når han har den air control, han kan tillade sig lidt af banshees, det synes jeg, han så også, han burde. Men
Jeg har kun en starport, så det er muligt lidt svært. Yep. Ellers så bare makro fra Eriks side, han udnytter bare, at han er foran, og kommer mere foran, og smider sin tredje base ned, som er et orbital. Det viser bare, at han føler sig rigtig sikker. Generelt er også Eriks spil ser bare sådan meget mere refined og finpustet ud end Dream Bunnies. Bare sådan så det er alle andre, der gør det. Pointen er bare, at han glemte at trække den sidste ACV. Ja. Der kan være nogle ACV's, der går ned her. Se hvor mange der bliver dræbt. Indtil videre, så er han ved at være oppe. God styk. Så dræbt, det er godt og vel 15. Ja. Han er oppe dræbt, han får lige en sidste med. Skal vi trække de 6 fra, han dræbt tidligere? Ja, så det er 15. 21 plus 5. Eller minus 5, det burde give. Nå ja. Så har så dårlig jeg ikke til matematik. Bortset fra, at du sagde 21 minus 5, det giver 15. Det giver 16. Ja, men det er ikke det, du sagde. Nej. Han har ikke en tredje base op at køre endnu, så det er et stort problem for Dream Bunny lige nu. Ja, han er ved at... Til gengæld så han foran på tank count, og han har stadig luftdominant. Ja, og han er ved at halde ind på worker fronten. Jamen han skal... Hvis han får en god engagement nu, så vil... Problemet er bare, at han er bagud i upgrades, men nu er det godt nok bio mod mech, så jeg ved ikke, hvor meget upgrades siger. Han flyver simpelthen sine Vikings lige ind over Marines. Bare sådan en stem bio, det gør så ondt. Suicided the Allison Vikings and all Marines. Det er sådan nogle ting her, så der bare... Det er... Selvom man ikke spørger sig... Unseat your A-move. Nope. Det gør han ikke. Tid. Det er... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det er, han smed lidt gamet væk. Fordi han havde en god position. Men alle de fordele, han lige havde fået som airdominans og tank countet. Det var sådan lidt, altså han smed det bare væk med ikke at have Helions nok til at soge damage fra hans bio og lignende. Og han dræbte alle sine Vikings med at bare smide med nogle de her Stim Marines med 1-1. Og sådan 2-1 endda. Det gør så ondt sådan en Stim Marine med plus 2. Han er langt foran på upgrades. Ja, han er langt foran. Det er ikke bare problem med at bruge sine penge. Han burde egentlig bare smide 3 command center og blive ved med det, han laver. Ja. Og så være afhængig af de mules der. Nej, vi har et enkelt runby herovre i siden. Se hvor meget skade det får gjort dem. Der er virkelig virkelig Erik Supply Depot Walls over det hele. Det er virkelig fantastisk, så godt han gør det. Og der er Norikal dræbt en enkelt SCV før Armin er nede fra defense. Og han dræbt den der nede i... En enkelt. Hvorfor spiller vi på de maps, der har guld? Slurk! Do something! Hvis du lytter, så skal du fjerne guld fra den her turnering. Altså, mountain til præmien. Fjern alle former for dvæveguld. Yep, det er ikke i sin rette plads. Gør måske ikke noget TVT, men stadig. Dvæveguldet. Jeg hører ret præcis til de dvævene i Moria. Og hans sidste tanks heroppe, hans tredje base hos Dreamburner, de prøver at mine minerals. Man finder ud af, at de ikke er lige så gode som mules. De er simpelthen blevet udstødt, fordi de er for fede. Det er en meget, meget søn for dem. Ja. Og nu dør han tredje base sammen med 4 tanks. Jeg føler mig generelt med Dreamburner lige nu. Han bliver teknisk bare ovnet. Jamen jeg føler virkelig, at det kan godt være, at Dreamburner han er den højere rangerede player, som er Grandmasters. Men jeg føler virkelig, at Erik han er bare en tand bedre af en eller anden grund. Han er bare et skridt foran hele tiden. Jeg tror, det er et spørgsmål om erfaring. Ja. Med hensyn til spillet. Altså spil. RTS generelt. Så tror jeg kan holde det her innovative on the fly. Ja, så må du gå med en intro. Ellers så gør jeg det bare. Velkommen tilbage. Endnu en gang så er det Dream Bunny mod Erik. Denne gang er det på Daybreak. Erik er Taran, og han er spawner med farven gul øverst op på Daybreak. Hans modstander er sjovt nok også Taran, så det er en TVT. Og det er lige med, at det bliver et meget langsomt og kedeligt... Ej, ikke nødvendigvis kedeligt, men... Meget langsomt, ja. Jeg ville være glad, hvis det var et one base all in. Ja, men altså Dream Bunny, han er den blå Taran, og han spawner i bunden af Daybreak. De er begge to Grandmasters players.
eller spillere. Jeg mener det ikke, Erik, han ligger i Grandmasters. Han ligger i High Masters, men han er Grandmasters, hvis han spillede nok to første uger der. Det er rigtigt, det er rigtigt. Han har ligget i Grandmasters alle de andre sæsoner, så det burde han være. Det er også det, rangen han er ikke... Han er også nummer 1, som du kan se. Ja, rangen er ikke nødvendigvis afgørende for ens skill. Som du kan se på hans ramp, han er nummer 1. Ja, der står sådan noget. Det er jo en bowlingkugle, som vi kan se. Men også er det hovedet til en af de der robotter i Portal 2. What? Jeg ved det ikke, jeg har aldrig spillet Portal, det ligner bare noget, der kommer derfra muligvis. Og vi kan se her, jamen altså... Ja, yeah, tak! Det er endelig været all in. Fusion core dance! Han tager gas. Ugh. Nå, nu må tage webcams, bare sidde fusion core dance. Ja. Yeah. Det er rigtigt. Lad os håbe, der er nogen af dem, der finder, har forberedt et eller andet underholdende. Så stigerne slipper for, at kunne skulle høre på os. Ja, ja. Det er virkelig svært at få det her til. Interessant. Problemet er bare, at vi ikke er rigtig så meget inde i Terrence, hvad de kan lave. Så må vi være inde i, hvordan de der pile, de gør, at den der barracks, den producerer hurtigere. Det er sådan en form for speedboost, ligesom i... Ja, ligesom i de der racerspil, man ligesom kan. Ligesom i Sonic-spillene. Det, ja. Det bliver Proxy Rebus. Ja, ja. Med speedboost. Og Dreambody, han går gasless expand. Tom, tom, tom. Dup, dup, dup. Vi har virkelig brug for sådan en soundboard, hvor vi bare kan trykke på en knap, og så afspiller den en eller anden. Vi har brug for et soundboard til det. Ja, ja, det er endelig. Nå, det bliver ikke Reapers, det bliver Proxy Concussive Shell Marauders. Det er også godt mod Marines. Ja, generelt. Jeg tror bare, at units er godt lige pt. Over for Dreambunny. Det er Dreambunny ikke. Han er supply blocked, så det er jo fantastisk. Det gør det bare endnu værre. Jeg har ikke production tab åben. Og hvor går han hen? Han går det for at lave en bunker. Så er det spørgsmål om hvem? Nå. Dum! Dum! Kapow! Og han får Rio ud på mappen. Det er fatalt det her. Han kommer sådan lidt ind, og han ser command centeret. Og han skal bare løs på det, og de her Marauder her, de... Kan bare mærke frygten. Ja, de her Marauder her, de smadrer bare de her SCVs. Hvad er 2-shotter Marauders egentlig SCVs, eller...? 4-shotter. Det vil sige, 2 Marauders, de 2-shotter. Yes. Men altså, han går bare videre ind, han bliver ved med at dreve SCVs. Indtil videre er han oppe på i alt 5 SCV kills, og der kan godt være lidt 4 Marine kills. Og der er GG. Tak. Det var også Dreambunny, der tabte sidste spil, ikke? Ja, så det er hurtigt 2-0. 2-0. 2-0. Jeg kan godt høre, at jeg snart skal stoppe med at kaste lige for i dag. Jeg forstår, at jeg er træt. Nå, så er vi nået til game nummer 3 mellem Blå Terran Dreambunny. Han spawner på 9 o'clock position på Shared Temple. Og hans modstander er Erik, den røde Terran, som spawner på... Så du kaster simpelthen alene? Jesus Christ, du gad bare ikke sidste gang. Du må da gerne tage Erik, hvis du vil. Jeg er ikke inde i spillet. What? Jeg fik ikke nogen invites. Christ. Hvad i verden? Jesus, jeg er ikke engang referee. Sluk. Jamen, hvad fanden gør vi? Private message dem, hvis de ikke er på D&D. Nej, Erik er ikke på D&D. Og skriver du lige til ham, så vi kan få re... Reagerer de? Der sker ikke rigtig noget.
Nå, så må du kaste alene. Jeg smutter. Nå for satan. Jeg gider ikke kaste igennem stream, så. Du må da gerne, så må jeg tage hen til en i næste game. Næste... Nå, jeg vil sætte det næste game. Ja, det er rigtigt. Så er jeg selvfølgelig online, men altså... Okay. Jeg muter min mikrofon i hvert fald. Så okay. Må du solocast den her. Solocast for the win! Solo mode engaged. Nå, men som jeg kom til, så er vi... Erik, skriv det til mig i stedet for, fordi jeg muter også i Skype. Yes, yes. Vi har Erik, som er den røde tavern, han spawner på den modsatte side, som vil være 3 o'clock position på Shutter Temple. Og de går begge to en pæn standard med barracks, gas og så Orbital Command Center. Og så må vi se, hvad de kan vælge at transition ind i ellers. Og vi ser den første variation, det er en factory fra Erik. Og Dream Bunny, han mangler stadigvæk at vælge sin tech route. Det kan muligvis, han stakker en del minerals op, så det kan være et command center, men han får et reactor ned nu. Men i mellemtiden så bliver der pumpet marines og lignende. Men ja, der kommer simpelthen et hurtigt command center for Dream Bunny. Og så med den reactor her, så han kan få en masse marines ud i tide til at defende det, hvis der skulle komme nogen form for early shenanigans. Eller så giver de her ICV's lige sådan kiss of death inden i midten af mappet. Og ellers så de her marines bare her venter på deres kaffepause og går i gang. Og sådan en reactor sammen med den her factory, det kan muligvis være sådan en reactor helion. Reactor timing er en smule off, men jeg ved ikke om han var lidt ubeslutsom som hensyn til hvad han ville lave, eller... Hvis han er en factory for Dream Bunny, kan det også være, at han vil skifte over noget Reactor Hellion, eller måske bare hurtig City Tank sammen med en Reactor Marines. I hvert fald, uanset hvad, så ved vi, at Dream Bunny han vil have sin expansion en del hurtigere op end Erik, og der vil have en lidt økonomisk fordel. Men altså, ja, Erik han kan gøre mange ting. Der er en starport her, simpelthen. Måske en form for 111. Ikke rigtig nogen gas, og han er supply-blocked. Og han vil snart blive supply blocked igen, hvis han ikke snart laver endnu et supply depot, så det kommer så her, så det sker nok ikke. Lige en helgen herovre skal scoute lidt. Sæt den på at gå op ad rampen, eller hvordan. Det bliver noget reaction helgen. Og her så er det bare medevac. Jeg tror det bliver en form for lift play med helgen, marine og medevacs. Det kunne være meget interessant at se, og ja, det bliver en for, jeg tror, jeg er næsten med det i en form for liftplay. Da han også reparer den her Hellion, så der er en Savino på mappen for at reparer den. Så han vil nok rigtig gerne bruge den. Men alle de her marines her, og de her Hellions, der bliver reaktet ud. Og muligvis et tech captain Banshee, det vil nemt kunne holde det. Og du smider Erik selv sin egen expansion ned. Meget delayed. Som vi ser, Dream Bunny, han har haft hans op i... meget lang tid, den har været orbit, så det tid nu. Men han venter vel bare på... venter han, jamen, på at tage sin expansion og secure den med at push ud, muligvis. Men ja, for Dreamwinds skyld, så kan vi håbe, han ikke pusher ud, mens det her drop der er på vej ind. Se hvad han gør. Scouter Erik den her expansion, der kommer ud, se hvordan han reagerer på det, om han vil jeg bare pukke op ad rampen. Der er ICV's, der bliver... de line up det hele, det kan ikke godt blive Helligans der. Det kommer Dream Bunny så meget ovenpå ud af det her. Det er sådan, det er bare alt det dør. Alt det brænder op og bliver forkullet, og den her medivac, den når ikke at dø, men den bliver pushet lidt væk. Dream Bunny han får taget sin expansion, men han får droppet sine mules. Han er langt foran. Har to SCV's mere, men er hans anden base op så meget lang tid før. Erik er ikke engang færdig nu. Først lige Morphed Orbital, og så skal den lift hernede. Det er godt vel et minut. Hvor han ikke kommer ind i, og de her Hellions her, de kan komme ind og muligvis wreck lidt havoc. Bare dræbe alle de her marines. Rigtig godt split af hans marines, så de ikke står og tager flash damage. Ekstremt god micro, og nu kommer City Tanken ud til at redde dagen. Men han kan muligvis stadig nå at få nogle SCV kills. Han liner dem op. Det er vel ikke godt det her, han får hvor mange? 3, 5, og han får sådan en godt surround. Når han får en til. Stort blitz. Han var 7 SCV's kills for 3 Hellions. Det er en god trade. Så ser man der foran på dem. Han er bagud med 200 minerals, den gode Erik. Og ellers så op. Han er blevet med at tilføje lidt på sin infrastruktur. Flere factories. 3 factories i alt. Vi kan synligvis antage, at Dream Bunny vil spille en mech-style. Og kan forvente at få siege mode op snart. Endnu en command center, men... han gør bare det, som vi alle sammen har lært. Når du er foran, du er endnu længere foran,
Han har godt supply lead på en 7 drones, eller undskyld mig, SCVs, og han har haft sin anden base op i meget længere tid. Han har faktisk stadigvæk en base op, men så Erik han bare producerer tanks og marines. Kommer et Hellion drop bag os i Erik's main, så ser man, han reagerer på det. Det gør han. Han liner simpelthen alle sine SCVs op, det her det kan blive fatalt. Stort hit, han liner sådan op, så kan han dræbe så mange med et enkelt hit. Der skal jo 3 Hellions til at dræbe en enkelt SCV, eller 3 skud fra Hellion til at dræbe en SCV. Så når der er 3 Hellions, der skyder, så dræber de dem på et skud. Han var dræbt lidt af SCVs her. Han burde sådan set bare have taget med medivacken og flygtet dem ud. Der er ingen grund til at sacrifice en unit, for fordi at du ikke får gjort nogen skade. Men han dræbte 13 SCVs i alt. Det bare styrkede hans lead endnu mere. 45-23. Og ellers han pumper bare Hellion stadigvæk, og som sagt, siege mode det er complete nu. Vi må lige se nogle upgrades til noget mech snart, for der armory ned, og det er på vej. Og kan forvente, at han begynder at dræbe den her rock. Ja, lige som jeg siger det. Jeg må være sådan lidt halvsynsk. Ellers så, nu ser vi Freemoney se på Watchtower, at jeg kan move ud. Det synes jeg, det er ikke eneste chance for at komme tilbage i gamet, men altså. Hvis bare Freemoney han kan AM-move med det, han har, så stadigvæk vinde over det her. Jeg tog siege tanks, og submarines og en medevac. Mod 6 Hellions. Og 2 siege tanks, altså bare un-siege tanks. Han har ikke engang siege de her tanks op. Og han har Viking ude, så han har air control. Det har han blue flame endnu, det har han dog ikke. Men stadigvæk, hvis man kan intercept nogle af de her reinforcements her. Eller muligt bare gå ind og lave noget økonomisk skade. Og Erik kan gå efter at lave et elevator play. Op i mainen. Og tage det her fracture ind. Techlab noget, som der laver stemme. Ikke stemme. Blue flame. Men lige pt, så vil jeg ikke sige, at det er så relevant at have blue flame. Og går ned og sniper den her medevac her med sin viking, så skal passe på, de er lidt udsatte her med alle de marines. Tvinger ham til at har mistet air-controllen, så han kan simpelthen ikke se det. Jeg kan scoute det her 3. command center og begynder at skyde lidt på sine marines, fordi 3 marines kan dræbe et command center på 3 timer. Og han Dream Buddy cleaner det her op meget bedre. Meget sådan perfekt. Han spiller så meget bedre i det her game, end han gjorde de andre games. Det er jo som, han har fået styr på muligvis sine naver, eller hvad der end har været problemerne før. Det er fjerde spil, og muligvis det afgørende. Så på Antigua Shipyard med ton observers, så det tager 1000 over load. Gør ikke noget, så vi forberedt på spillet. Okay, så er vi i gang. Og vi ser Erik, som er den gule tern, han spawner nederst ved 6 o'clock position på Antigua Shipyard. Og han spiller en TVT imod hans modstander Dream Bunny. Blå tern, han spawner på 9 o'clock position, også på Antigua Shipyard. Og det er meget kort rush distance, der er her sådan set. Jeg tror, vi ser nogle siege tank drops. Ja, men lyst, altså. Der, fordi vi har taget den forkerte version af mappet igen. Ja, det må det. Hvis de begge to er enige om det, så må de vel spille på det. Jeg sidder lidt og tænker på den der tredje base fra Dream Bunny. Kan den ikke bump Eriks main? Og vi sidder altså nope. Med siege tanks. Det kom, hvis han bygger noget. Det kunne han. Ja, han kan ikke ramme gassen. Han kan lige ramme bag ved gassen, men ellers ikke. Han kan ikke ramme gassen selv. Men sådan var det, altså early, så altså lige gang vi de udgav Antigua Shipyard, der kunne man. Men har vi fået dig med igen til TNT, eller? Ja, jeg er på nu, men jeg behøver ikke sige noget. Bare kør, gutter. Nej, men du må da gerne join os, altså det er ekstra gave til dem. Kreativt input. Ja, det var vores gave til dem, der blev for at se det så sent. Ja. Kreativt input. Klokken er ikke engang over 12 endnu. Ej, der er masser af små børn, der skal op i skole. Det skal jeg også. Det er ikke alle, der har. Det er ikke alle, der møder klokken 10 som dig. Ej, det er rigtigt. Åh, det er skønt. Bare surt bøk, spille i morgen på grund af sæson. Ja. Dammit. Nu må jeg spille på min North American account. Jeg kan godt lide den her forskel i åbningerne. Altså, Dream Bunny, han vælger ikke at bunke sig ind. Det gør Erik. Ja, generelt, det er så forskellig stil. Yep. Erik, han vil helst gemme, hvad han laver
indtil... Men det er fordi Dreamburn gerne vil have en hurtig expansion. Ja. Men også, altså, og hvis det kommer nok til... Og Factory nu. Hvis det kommer til sådan en eller anden form for Siege Tank push ind i hans natural, yep, så vil hans de her to bygninger være exposed ude ved kanten. Hvad der fik han lige den sidste ned? Yes! Der er altså en Manstander. Og en lidt hidden factory inden bagerst i hans base fra Erik. Jeg vil ikke sige lidt hidden, jeg vil sige meget, meget godt gemt der over hjørnet. Jamen altså, det er ikke helt hidden, det er ikke sådan op i den modsatte side af mappet eller sådan noget. Nej, det er ikke. Det er ikke så helt. Tror du ikke bare, det er en gang med Mads Helions, eller er det noget Banshee-værk? Måske Banshee, når han gemmer den på den her måde, og så tæt på. Og han har sin anden gas, så en rimelig tid. Ja, han har taget, nok, og han laver den jo bagerst i basen, så der er... Han har også kun lavet en marine. Og imod så en gang fast expand her, hvor der kun er marines. Ja, det er, altså hvis han har en god engineering bay timing, så kan han godt, så kan han være pænt safe. Altså det burde han jo, når, altså han er jo Dream Bunny, han er jo top 100 Grandmaster. Så ja, han burde have rimelig styr på, når Grand, eller Banshees burde kunne komme ud. Ja, altså vi så Erik, han gik selv en fast expand, faktisk det samme build, hvor Dream Bunny han åbnede med en Banshee åbning. Og der havde Erik for eksempel, han havde turrets op i tid til den Banshee. Men altså, det kan være, at... At Dreamburner, han er knap så god. Ja. Ja, lad os se, om hvornår han scanner. Se, efter 7 days, han siger, at han skal scanne ved 6.40. Så kan man se, hvad modstanderen laver. Ja. Ja, hvad du så misser det bare en anden til. Kunne være brutalt. Så skal han bruge den næste scans på hans main command center i hvert fald. Han kunne godt have placeret. Så er der en, der knitrer. Oh, så Iron er gået galt i byen igen. Starport. Det er... Han, laver han vil, han vil selv lave benches. Bare på to baser i stedet for en, så det er et rimelig all-in fra Erik her. Ja. Skal der kom den. Og han ser det hele. Lige han ser den stemt. Se på hans... Sådan der. After 7 days, det var lige respekt der. Yep. Ja, han burde, han, Erik burde sådan set cancel cloak nu. No. Han skal bruge det. Ja, yeah, så man kan selvfølgelig lave lidt mind games. Der er engineering bay, den er lidt late, og der er kun to der er flere marines der. Ja, de var i bunkers herude. Men han har der også scan ready, det hele det er perfekt. Bare lige indrører den med de her marines her, og så bare scanne. Står der step nu? Han kan ikke finde ud af at scanne. Det er for svært. Ja, kom. Men de marines er lidt svært ved at komme til. Den er tæt på at gå ned. Og en viking. Så skal han bare væk. Ja, det burde være stoppet nu. Der er sådan en Forever Alone Helion her, der bare sænker. Gid, jeg kunne få high ground vision. Det var for at hjælpe med marines, hvis han havde brug for det. Men hvordan ser det så ud i indkommet? Så er det 26 med 27 workers. Ja, men altså... Men Eriks command center er først 3/4 færdig. Ja. Og imod sådan Dream Bunny, han har haft sit op at køre hele, i lang tid, og han har missile turrets nu. Så han har godt styr på det hele. God missile turret coverage for sin production facilities dækket. Har begge sine baser. Han går en mech. Ja, men altså... Hvem går over med? Ja, det er første gang, vi ser det fra Erik. Altså, har Erik ikke lidt to muligheder nu? Nu flyver han det der command center ud. Altså, han har lidt den mulighed at lave sådan lidt mech'y all in i buildy. Eller, ja. Eller lave et ekstra command center og tage sin tredje base meget, meget hurtigt. Det er sådan set, ja, det er helt korrekt. Det er det eneste mulighed, han rigtig har. Fordi han er rimelig meget bagud på økonomi lige nu. Ja. Og nu laver det han Waven Dream Bunny. Det er ikke særlig tit, man ser en tavern lave det. Men det er til de her Banshees. Yep. Nu er lige nødt til at få confirmed, men det står godt nok 2-1, ikke? Jo, 2-1 til Erik. Godt. Og Dreambunny vandt det sidste spil. Jeps, jeg var lige... En eller anden havde jeg skrevet 2-2 ind på mit overlay. Nej, det er ikke... Jeg havde regnet med, at Dreambunny han vandt det her spil. Han står også i en position til at vinde lige nu, han er ret langt foran.
Men Dream Bunny, han har selv været tjekket ind i mech, så det kan blive mech mod mech. Og eftersom Dream Bunny, han har spillet mech de fleste games, så tyder det på, at han er lidt mere vant til at spille mech. Så han vil have en lille smule edge, bare på grund af erfaring på det aspekt. Men indkommer så. Altså 36-36 i Harvesters. Det er ikke fordi, han kom så meget bagefter. Nej, han var fuldt godt med på sine mules og SUV production. Ja, jeg tror på et eller andet tidspunkt, så har Dream Bunny stoppet sin SUV production. Ja, det kan jeg. Jeg lader ikke lige mærke til, hvornår. Jeg blev så grebet af alt det der TVT action der, så jeg glemte at kigge production tab. TNT action. TVT. TVT, han er det helt modsatte af en TVT. Han er livlig og fuld af glæde og tager det. Det er lidt, jeg tror godt de her to Banshees, de kunne komme ind og nakke nogle SUV's. Der er ret langt ned til mission tøv derfra. Ja, det er. Se hvor mange kills de er oppe på. Bare at blive ved. Nå, nu kommer der selvfølgelig en Viking. Ja, okay. Ja. Ellers så, Erik han har dræbt 6 workers hele gamet. Ja, bare det er nok til at holde hans modstander nede på samme niveau. Så har han stadig en chance. Ja, han er faktisk foran på workers, Erik. Ja. Han har bare ikke fået taget begge sin gas endnu i sin natural. Det er faktisk noget, der gør en stor forskel. Ja, men han skal enkelt... Mick i hvert fald. Ja. Ja, han har skal enkelt taget en hurtig tredje base. Han er ved at starte den allerede nu. Ja. Og han har kun en at sige på den ene gas. Ja, det er sådan nogle ting, der er. Han er til gengæld også lidt hurtigere til at få gang i sine upgrades. Eller han har fået armoryet. 3. Og han har glemt sit rally. Og main. Ja. Han er jo nok meget oversaturated. Skal vi lige have, det går godt for ham, så skal vi lige pick ham lidt apart, altså. Så nu er der jo smart trick. Sådan en automaton 2000 her, hvis som spiller, så kan man trykke ekstremt meget på den, og så kan den springe i luften af sig selv. Det er jo ret godt at vide. Hvad springer i luften af sig selv til? Sådan en automaton 2000, sådan en critter her. Nej, hvis du trykker på den 666 gange hurtigt efter hinanden, så springer den i luften, og så får du 10.000 minerals. Nej, den springer i luften, hvis du trykker på det. Jeg tror, det er 20 gange eller sådan noget i træk, så... Det er rigtig nok, den springer i luften til. Ja, altså Dragon slager, han er jo ikke på slagers længere, men han gør det hver gang, hvis han ser en. Jeg kan huske, det var Dane, der sagde det på et tidspunkt, hvis man nakkede den her automaton på Scrap Station, så fik man 10.000 mineraler. Så alle Bronze League-spillere, det første de gjorde, det var at lave en Marine og gå ud og nakke den der, fordi de troede, de fik det. Der kom der nogle sjove replays ud af. Det er altså synd. Det er der er nogen, de tror, Dane, altså de stoler så meget på, men de tror, alt han siger, det er rigtigt. Dane er Gud. Alt andet er blasfemi. Danine made me do it. Ja. Vi kan se at Dream, der er lag her. Er det mig der lagger? Ja, det er det. Desværre. Jeg ved ikke hvad der sker, fordi det er 30-30 internet. Okay, jeg skulle gerne være back nu. Ja. Lige min router der. Der ikke kan lide dig mere. Ej, den er... Det bliver jeg så praler med hvor god den er. Så skal jeg lige have lidt røffel en gang imellem. Nej, altså. Nu kom Eriks tredje base. Okay, den er undervejs over nu. Han skal have lidt modspil. Ja, altså, han er foran på... Han er lidt bagud på sin command centers, men han er foran på workers. Ja. Så det udligner lidt hinanden, ja, selvom... Noget pænt vigtigt, det er, at Dream Bunny, han er foran på Viking count. Ja, det er meget vigtigt. Nej. Forskellen er, at han har en Viking count. Ja, Tim Vikings, ikke Viking count. Nej, overhovedet. Men som After 7 Days udpeger, det er... Han fik den her gas så meget senere, ja. Og han havde folk, der var undersaturated og lignende. 5 mod 10 Vikings. Tænker, der har en masse... Den der Raven har masser af energi, den har nok energi til 2 point defense storm. De har faktisk, de har begge to en Raven. Ja, jamen det er jo til de her Vikings. Ja. Point defense storm, de skyder missilerne ned, og det kan jeg ikke stoppe det her. Ja. Nej, det bliver meget, meget hårdt. Hvorfor er det? Altså, det er point defense storm war. Ja, men altså... Hvem kan tømme den anden på energy først? Ja. Og nu mover Erik ind med hele sin arm, jeg håber på noget. Prøv at sige sin land her var ikke her midt i det hele, så ville han bare få fantastiske resultater, og det er simpelthen også det, han gør. Det er meget flot spil fra begge to, men altså, ja, det ser ud som, at Dream Bunny, han kommer ud på top. Så Dream Bunny, han fik lov til at ligge øverst i nat. Han var den bagerste i skeen. Ja. Er det Erik, der har bygget et sensor tower ind midt i ingenting? Yep. En af mine gode venner, han plejer at sige, byg sensor towers over det hele, så bliver du aldrig sådan taget på sengen.
Så han spiller Bronx League, og han starter altid ud med at tjekke op til Sensor Tower, og så laver han dem ud på hans modstanders base, så han kan se, når han mover ude. Jeg tror simpelthen, vi skal ud i et ace match i dag. I en bedst ud af 5, og vi skal ud i 5. og sidste afgørende spil. Typisk TVT. Jeg kan ikke lige se, hvordan Erik skulle komme tilbage fra det her. Og der er GG. Hold da kæft. Jamen, lad os se. Det er jo faktisk det er Erik, der vælger det sidste map nu. Ja. Hvad han vælger, hvor det var. Han valgte også det her, og det gik jo ikke lige så godt for ham. Fine. Og så se, om der er nogen af dem, der har boller nok til at lave et all-in eller cheese. Det er virkelig andet TVT sammen, altså. Terran and Terran. Men uanset hvad, Irony, så er det her sidste kamp, final match i denne Kings Cup 40, som er ja, kommet helt ud i best af 5. Femte match efter Erik, han startede med at komme foran 2-0 imod Grandmaster nummer 66, ligger han PT Dream Bunny herovre, men han har altså taget de sidste to spil, så det er det, om han kan lave et hat-trick på vores gode gammel Erik her, som er veteran Kings Cup spiller efterhånden. Og tag den her Kings Cup 40, som jo lidt er en jubilæums Kings Cup, når vi er nået helt til 40, men kan Erik tage sig sammen i et sidste spil? Hvad siger I, gutter? Jamen altså, han er jo pænt meget mentalt nede lige pt. Han så ud til at vinde og havde 2-0 lead. Og så lige så kommer en lille opkobling, som han har tværet ud i to første game og bare vender den rundt. Ja, han det er også, han er bedøvende lige glad og har bare lyst til at smadre ham alligevel. Så kan man også tænke på det. Det sidste han gør i det her spil, hvis han er, lige ved, hvis han, ved, han er ved at tabe, ikke? Det er at spørge efter hans rigtige adresse. Så står han udenfor for en time med et baseballbat og tæsker ham til døde. Så taber han i hvert fald aldrig mere til ham. Nej. Nu man lige skal skrive Markus' adresse. Ja. Min adresse. Og nu vælger de så begge to at bygge deres barracks ind i basen, så de kan skabe hinanden nogle problemer. Du skal ikke sende flere folk i døden, hvis du har en adresse. Den der lille pul, hun har som vagthund, der dræber dem alle sammen. Nej, nu snakker jeg om Albertslund som en helhed, altså det er jo... Marco, du... Ja... Han er gået Robocop voice. Hallo? Sådan er bedre. Nu snakker jeg Albertslund som en helhed, altså du vil jo blive stukket ned flere gange, før du overhovedet nærmer dig min adresse eller min dør. Okay, nu får vi se lidt variation. Erik han går med en gas, hvorimod at Dream Bunny han tager gasless. Hvordan er den variation? Det var præcis det samme som sidste spil. Variation i deres build orders. Jeg tror, at Erik han vil lægge noget tidligt pres på igen, hvorimod Dream Bunny han godt vil køre den her mere makroorienterede stil. Ja, han smider også et command center ned med det samme. Jamen, det vi har også set, at det fungerer ret godt for Dream Bunny med det her early makro. Ja, det gør det. Fordi... det er jo hemmeligheden ved Marines. Marines counter alt. Ja, netop. Skylder command center regner med at deny en SCV med den marine der. Kan man det? Det tror jeg ikke, man kan. Hvis du micro den sådan, så din... Så micro den ordentligt, så kan du godt dræbe SCV'en først. Hvis du starter slipper den godt nok, og så du går ind foran SCV'en, sådan, så den er nødt til at dreje rundt op. Ja, den bliver, man bliver nødt til lige at stoppe SCV'en, ikke? Ja, men det for det meste, så det er ikke ret svært faktisk. Dem der kan finde ud af det, de siger, det er ikke ret svært. Altså, jeg ved, man kan nakke en drone eller en poke, for den har kun 40 i liv, men SCV har lige godt 45. En drone, det er faktisk det samme som SCV, fordi den har det der ene HP... regenerering. Så burde han kunne... Ja, nu er der også to Marines ude, så der bliver nok det nejet scout her. Så bliver han enten nødt til at bruge en scout... Ja, okay, han har så smidt til dig i commander noget. Så det er lidt later. Hvad skulle han så bruge det her skide gas til? Hvad er han oppe på? Næsten 150 gas? Hvorfor? Jeg tror bare, han vil have... En Reaper der. Han kan bare godt lide at have gas. Ja, han har jo gået Reaper Expand, det er jo for, han vil bare have noget scouting så. Så han vil være helt sikker på, hvad hans modstander laver nu. Ja. Nu gider han ikke taget på scenen. Den ekstra gas, så han kan warp High Templar ind senere. Ja, High Templars, ja. Lave Archons, det er altid godt i TBT, faktisk. Selvfølgelig. Ja, Archons, de er så stærke over på bio. Ja. Så... Hvad fanden i helvede laver du? Altså, det var sådan, hvorfor løber han ikke ind med den Reaper og ser, hvad han laver? Ja, det ved jeg ikke, hvorfor han... Altså, nu tænker han, nu har han taget lidt sikker skade, så... Han er turn. Han kan bare scanne. Jamen, jeg ved ikke, om man kan se ud fra det, at den er så sent, at han har lavet et command center, før han går i gang med at lave sit factory. Det ja, men ellers så vil han se det nu, når han går ind i naturalen. Ja. Ser det float her? Ser han den? Ja, det gør han. Den dør den marine! Åh, den dør sgu den reaper! Han laver ikke mech.
og han laver benches. Dreamburn laver benches, Erik laver ikke Mac. Nej. Så det er lidt den omvendte verden af sidst. Bortset fra, at de begge to er på to baser. Ja, og at Dreamburn han for det meste laver noget benchy over i Mac-play. Men så vil vi se, om Erik her, han kan lave en money scan, ligesom Dreamburn gjorde i sidste spil. Ja, det er jo meget interessant. Det er desværre på det her map. Ja, der er god plads til at sprede sine bygninger ud. Ja, men den er meget tæt på... Ej, den er faktisk god del fra hans command center. Jeg vil godt lide, at den kontinuering, han har på sine marines her... Nu kommer der lige ned og ødelagde det. Men det står bare rigtig godt splittet ud i tilfælde, der kommer Hellions. Så vil han ikke kunne rigtig... Han skal ikke på siden af dem, før han vil kunne ramme flere på en gang. Og Stimpak er undervejs. Lad os se, om han rammer den her timing med at bygge et engineering bag og så smide et par tøvels ned. For ellers så kunne han godt være lidt i problemer. Han har scans klar i hvert fald. Han har i hvert fald engineering bag op, og han har to reactor barracks, ja, og han burde have det hele. Og han har også, Stim burde være klar til det tidspunkt. Han har ikke starter factory. Nej, han har ingen starter eller factory. Nu starter han faktisk en factory. Jamen, han har masser af marines. Det er rigtigt. Marines og mules. Ja. Hvad skal man mere bruge, om han er Terran? Jamen altså, hvis han vil lave aggression, hvilket han nok vil, når han spiller med en, der laver mech, så er det bedste, der han bare ikke... Der kom et scan for Erik. Der så han det. Det bedste, han bare ikke i sin main, så tager sig end at bringe halvdelen af sin her tilbage. Mm. Og nu bliver der med det samme smidt tre mistletøvels ned. Der er røg det Banshee Hawass. Og han fortsætter med at lave klog. Det kan godt være, at han opdagede, at han slet ikke det scan blev smidt ned over hans base. Jo, men jeg tror bare, at... Enten så ikke, altså, enten så registrerer han det ikke, eller så vil han bare bruge det, fordi stadigvæk er, så man kan bare lige pikke lidt af her og der. Tvinge ham til at lave. Se, der er nogle, depots, der er lidt out of range her, han kan tage muligvis. Sniper marine her og der. Jamen, altså, det er bare det der med, det er 200 gas og 200 minerals, og man ved, modstanderen smider mistletøvers ned, så snart han ser det, så kan man lige så godt cancel, og så spare de penge og bruge det på noget. De er faktisk ret billige, de der banshees. Ja, banshees? Er de bare dyr i gas? Det er sådan set det eneste. Det koster 150. Mineraler og 100 gas, ikke? Hvordan er det nu? Det er 250. Wacky! Ej, det er simpelthen en løgn. Nej! You're lagging, my friend. Det er simpelthen en løgn, det her. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med min connection. Missile in your face! Ouch! Kill your face! Han er syv i liv efter at have været en banshee barrage. Jeg er Robocop. Jeg er Robocop. Og Blue Flames også. Og så derovre har mistet han de fleste. Hvad med de her Banshees? Dem finder jeg ikke en skid ud af. Han skal virkelig have nogle drops i gang. Fem... Nej, to og en workers. Jeg er ikke blevet nakket en skid. Men enten laver han drops, eller så dør han til den mech timing. Han kan ikke håbe på at engage i... Nå, Erik? Ja. Ja. Okay, jeg skulle gerne være inde i gamet igen nu, altså noget... Den ene Terran. Den ene Terran. De er så ens, altså Terran. One Terran looks just like one another. Men Erik, han, hvor mange marines er han oppe på nu? 51 marines imod 38 marines. Ja, men de to sidste tings her, de er bare kabow. Du altså, mener mod 6 marines? Ah, det var SV's. Ah, my bad. 36 mod 6, det er rigtigt. Men der er masser af Hellions, og de har Blue Flame, så... Ja, det har de nemlig. Og så er der tanks, så... Men ja, som sagt, som Irony, han siger, at han gerne med nogle drops, og det er som det, han gør. Ja, fordi hvis han ikke gør det, så dør han bare. Og... Then he'll just get fucking killed. De har Siege, de her tanks, yes sir. Ja, ja. Ja. Lad os se, hvornår fanger Dream Bunny dem. Lad os lige gå til Dream Bunny Vision her. Han kigger ude på kort. Åh, ristet med memes der. Lad os lige holde øje med minimappet. Der er noget gult over hjørnet. Hvornår ser du det, Dream Bunny? Kig over hjørnet. Han ser det ikke, han ser det ikke, han har ikke. Nu så han. Nu kommer det tilbage. Hvor meget nu han har dræbt. 10 SCVs down so far. Ja. Han så det første af SCV, det er faktisk bare det, læsset ud alle sammen. Skal han? Ja. Det var for sent. Han var for langsom. Ja, han fik faktisk en alligevel. 5 SCVs mere. Og han fik også en Banshee.
Og han får en banshee mere muligvis. Ah. Han får en banshee mere. Nej. Fail my core dream bunny. Det var fandme godt spillet det der, Erik. Ja, det var god micro. Det eneste dårlige det er, at hans marine count er ret lav nu. Ja, det er rigtigt. Det er svært for mig at pushe ud mod tanks. Og 6 marines, og han er på 3 baser nu, og det er Erik. Ja, okay. Han skal virkelig over. Det spørgsmålet er bare om, skal overproducere flere marauders mod de tanks. Ja, der er ret stor tank count. I forhold til 6 tanks til ingen, det... Han har ikke engang kunnet curse officials. Nej. Det går med. Altså lige pt. Han udnytter, at Dream Bunny, han er så immobil. Men altså, det kommer ikke til at fungere i længden. Han kan muligvis få den der ført til at lifte off, men så er den kommet ned igen med det samme. Han lå der lige CV's op. Jeg kunne godt tænke mig at se, om han lavede det her til et orbital, eller okay, det bliver et planetary. Men der kommer lige sådan en kæmpe stor bioball ind her midt i, at det tager muligvis der command center ned. Det går ned. Og nu kommer der så Jonas ind, han kan sådan bare trække sig ud igen, i stedet for at gå ind i alt den her tankfire. Okay, sådan der. Godt spillet, Erik. Men lad os se, om Dreamburn, han ikke har et svar på det. Han kan ikke rigtig drop. Han har ikke rigtig nogen... han har ingen medivacs overhovedet. Hans her er jo så ekstremt immobil, og han havde for lidt tanks over til defend. Og han bliver ved med at bygge tanks, og Erik tager ninja expansion helt over hjørnet. Ninja! Hurtigt som ninja! Noget som Dreamburn i egen som op der. Og jeg tror, at Dreamburn han har indset, at det her er noget lort. Jeg bliver nødt til at angribe nu. Semi all in her. Hvis Erik ikke har nok Marauders, så får han røvhul. Det kan være fatalt det her. Han sidder ikke engang op, han dræber bare alt. Prøv lige at se, det går nok lidt. Hvordan er han så langt? De 30 supply, han er foran, det er rent SV's. Ja, det er rent SV's, han skal bruge sin SV's nu. Der er drops her. Jeg pas nu på dit! Det her, det er... Problemet er, at han droppede i unseized tanks. Men der kommer mere marine marauder ind, men det bliver bare cleaned up. Det her er langt fra slut. Problemet er, han droppede i et... Sidst den her op. Sidst ham op. Det er langt fra slut, det her. Det kan ikke nå. Det her med STV's, de kan faktisk godt en god kiting, men der er altså flere marauders her. Det her, det er totalt all in for Dream Bunny, tror jeg. Han fortsætter godt nok med at pumpe... Han er ved at... Prøv at se på supply. Han har taget et nyt factory igen, men han er simpelthen så langt ned i supply. Ja, han er 40 foran. Men det er altså, de er ud af de 40, så er de 30 af dem med CV's. Ja, men nu bliver der igen droppet oven på de her siege tanks. Se, det der giver mere mening, fordi der er det siege. Ja. Det andet der, det var ikke optimalt. Han fik den! Tror jeg det? Ja, det han er løftet lige op, og så løft med det er virkelig god micro fra Eriks side. Det vil jeg bare påstå, at det var lige til Grandmaster micro det der. Lige til den sidste tank. Så ja. Kan man sige, hvad man vil om den gode Erik, og han kun er topmasters, men det der, det var altså... Man er grandmasters, han spillede bare ikke nok til at starte med. Nej, det er sæson. Det. Altså, nu lykkedes det faktisk for Dream Bunny, og hans planetary forces er halvt færdigt, og i mellemtiden så er Erik på effektiv 3... Drop in natural. 3,5 base. Doom drop in natural. Er det ikke med Warlords det hele, der sådan en... Altså, de flyver til deres egen Doom. Jeg tror faktisk, vi måske lige om lidt kan konstatere, at Erik er dobbelt vinder, eller to uger i streg vinder af Kingstop. Jeg tror, han har vundet et par gange før i tidernes morgen. Men han har altså vinder på det her. Selvom han så kan. Lidt weakly ud i de to sidste spil. Er du sikker på det? Sikker på hvad? Det ved jeg ikke. Ja, det er ikke... At han måske vinder det her spil? Yep. Jamen, jeg er ikke sikker på noget, men lige nu kunne det godt se sådan ud. Han har lige smidt 4 wags ned i hvert fald. Erik har vundet 4 Kings Cups før. Ja, 4 Kings Cups før, ja. Ja. Og han har fået nummer 2 i 2. 3. Meget imponerende. Jeg tror, den her, der er godt nok... Godt med Sieg Tanks, men der er ikke rigtig noget til at passe på dem. Nej. Udover Hellions, så de er altså ikke super gode meat shields. Altså bare split nogle Marauders op, og så sende dem ind fra nogle forskellige vinkler. Så
De kan tage de første par skud og spare. Han kan også bare droppe det helt ovenpå, han har ikke noget andet, det har han bare ikke. Det har han bare ikke med, det er ikke nok til. Men han har faktisk... det handler om fjernet i Vikings. Han havde en del Vikings, hvor der stod og lavede ingenting. Hvad kan han få ud af de her Hellions nu? Hvis de her Hellions kan gå ud af nakken helt middle line, så tror jeg altså lige pludselig, at de står meget, meget mere lige. Hvis nu Hellions range var lidt længere, så de kunne ramme alle de der tech-lapses og reactors ned ved hans tredje på én gang, så ville de måske ikke være forstået. Der gik tredje basen fra Dreamborn også lige ned. Ja. Ja, han dræbte sig gengæld lige sådan 20 SCVs på én gang. Hvor lige står de 32 mod 57. Workers. Men problemet er bare, at Dream Bunny, han er bare så langt bagud på base, og han har godt og vel en halv mining base. Og hans eneste mulighed, det er, han nok tanks. Og han har ingen idé om den der ninja expansion fra ja, han ikke op i hjørnet. Nej. Jeg kunne nok til at støtte det. Noget jeg ikke er så vild med, det er, at Erik han stadigvæk dropper sine mules i sådan basen herover, i stedet for bare mine den her ninja op i toppen, ud så hurtigt som muligt. Bare smule alt op. Jeg tror, han har regnet med at vinde. Stadigvæk, det er... Man kan ikke spille sloppy, fordi man har vundet. Hvor mange production facilities har han? 4, 6... 13 barracks. Ja, 13 4 starports. Ja, det står. Ja. Med 2 med reactor og 2 med tech lab. Det er fandme, og han er 100 foran i supply nu, og tager stort set alt, hvad han kan i opgraderinger. Jesus. Yeah, hvis Dream Bunny, han vinder den her, så... Så møder jeg op nøgen rundt til HK lane. Så løber jeg, så møder jeg op til Copenhagen Games og giver en øl til alle. Til alle? Til alt og alle. Erik, yeah, don't fuck with us now. Regner der, ja, altså det er, der skal ske noget for virkelig underligt. Ja, men de her seed tanks, han går, han ser dem ikke rigtigt. Nej, altså, han mister godt nok meget til dem, men stadigvæk, han er 100 supply op. Han kan tillade sig. Har han et commander tilbage? Oh god. Nej, han sniger sig ind for at snipe the refinery der. Det er meget kritisk. Det er... Oh, det er her! Det bliver afgjort! Han ikke, ja! Han kan. I tager refinery ned, det er fucking... Folk sidder bare totalt vilde. Nu flygter han igen. Altså, han ved, at han har... Ja, det var refinery. Det var det. Han har simpelthen fjernet al økonomi. Jesus, det er helt... der er mange sick tanks. Det kommer til at gøre næst, det der. Ouch! Det er ikke en god dag at være med Underwater. Jeg tror simpelthen ikke, at Dreamburner han gider lege mere. Nu rykker han ned med alt, hvad han har. Og så når det er dødt, så siger han ikke. Problemet er bare, den her form for wave, der er her. Hver gang han skal dele sin units op med, han skal bare... Der kommer Banshees nu, og hvad har han, der kan skyde dem ned? Ingenting. Åh, han har 2 Vikings. Og det er GG. Vi kan simpelthen kåre Erik som vinderen af King Cup nummer 40. Kings Cup nummer 40. Erik er tilbage for fuld gevind med 2 sejre i 2 uger i streg i Kings Cup. Og tillykke med det, mester. Sådan. Og skal han til at være The King of Kings. Lad os se, hvor længe han kan fortsætte the winning streak. Hold da kæft.